Nå, I kan godt glæde jer derude. Årets vildeste fisketur for mit vedkommende venter jeg lige om lidt. Men inden det, så vil jeg bare lige sige tak til alle jer, der liker. Tak til alle jer, der subscriber. Tak til alle jer, der kommenterer. Jeg elsker at lave de her videoer. Det er en decideret nydelse at tage på fisketur, når man har jer med. Men en ting, det er, at i løbet af den sidste måned, så 2.500 seere, der er fulgt med på min kanal, er tilbagevendende seere. Og jeg har lidt over 800 subscribers. Det vil sige, at der er rigtig, rigtig mange af jer, som vender tilbage og ser mine videoer igen og igen. Og det betyder forhåbentlig, at I godt kan lide, hvad jeg laver. Så please, hjælp mig med at nå de 1000 subscribers. Og smid et subscribe, hvis du er en tilbagevendende seer. Det vil jeg sætte så stor pris på. Men nyd videoen. Det var en helt vild aften på Fyn. Ja, den skal bare... Øj, hvor den stor! Nej, det skal bare have lov. Fyns Hoved campingplads. Al grad hænger til tørre efter turen i går, hvor jeg mistede en rigtig fin fisk. I aften så kalder Toppen af Fyn sammen med Christian Dyr. Han kommer og henter mig herop om et par timer. Så er det ellers derud for at se, om vi kan ramme en af de store sommerfisk. Så med. Nej, det har jeg, men jeg har aldrig nogensinde set den, hvor den bare er så rolig. Nå, det bliver lige sådan lidt en medias race i dag. Jeg kunne ikke vente med at komme ud og tage et kast her. Efter en lidt hård aften i går, det var den video I så i sidste uge, hvor jeg smed den der fine fisk. Men i dag der er vi på Fyns Hoved. Christian står derovre. Vi har lige set en ræv gå og hygge så langt stranden. Den står lidt længere nede. Spøjs syn. Den var slet ikke menneskesky. Men vi fisker bagsiden af Fyns Hoved, hvis man i forhold til hvor man parkerer ved den offentlige. Og da jeg lige kan se, så er det nok det stræk, man som regel plejer at tage. Det er det neden fra det offentlige. Til højre ud mod Fyns Hoved. Men vinden har altså banket ind på i nogle dage. Så der er lidt lort i vandet deromme. Så vi tænkte, vi ville tage den her omfra. Og så i løbet af aftenen, så ligger vinden sammen på den anden side. Vi har stort set vindstille. Og så håber vi, at I også kan fiske lidt af det. Men ellers så skal vi jo bare ud og fiske spidsen derude. Det ligner jo en total ultimativ kystplads. Jeg kører ligesom i går sanddeal, så jeg kan komme derud af. Vi står og fisker ud over total mørk bund. God strøm. Så det er da skide spændende. Og altså stadigvæk diver freams. Vestin Vetil linen og salmonøjtstangen 12-30 gram. Som, ja, nu mistede jeg den fisk i går, men som jeg synes spiller indtil videre. Nu vil jeg gerne have en bedre fisk, der bliver siddende i dag. Det var lidt hårdt at komme hjem på puden efter den i går. Men vi rejser os, og så håber vi på revanche i dag. Så har vi ellers bare en lækker aften foran os. Klokken er vel 7:30 nu. Så skal der bare tæves noget vand igennem. Jeg tror vi har 75 meter den der vej, der skal fiskes. Og det er altså virkelig bløde knæterræn det her. Det er så voldsomt sten, der ligger her. Så det er bare ud og ind, når man skal fiske rundt her. Jeg synes det lugter af fisk. Vi kommer til at fiske i stigende vand nu her. Så alt som spændende. Det er spændende at ramme en ny kystplads, der ser for vild ud. Så lad os krydse fingre. Nu står vi på absolut spidsen af Fyns Hoved. Jeg har haft 2 hug på 10 kast. Men om det er horn eller hvad der har været, det tør jeg ikke lige spå om. Der ligger lidt drivende lige herinde foran mig, men ude i kasten er der ikke noget. Vi har altså stadig lidt vind, der står inde på siden, der nok lige går lidt i mikrofonen. Den skulle altså ligge sig senere. Men 2 hug, og det var altså langt ude i kasten. Der er nogle sandbælter herude, vi gerne lige vil ud og ramme ud over. Når man har sådan en plads her, hvor terrænet er
så mange sten, så mange blæretanksbusk, så hvis du kan finde de der små områder med lidt sand, så er det altså i udkanten af dem, det kan være rigtig giftigt at fiske lidt ekstra. Så er fisk på. Jeg lader lige kast over til den anden side her. Og det er en havret. Den kom 2 gange. Ikke eller den i går. Problemet så er den på vejen nogle store sten her. Jeg er nødt til at lægge presset lidt anderledes på den. Øj, det er en fin en. 45. Får jeg den lige herover i den anden side, forbi stenene. Ja, den gjorde. Den. Ja, du må gerne, altså jeg skulle have taget det med ud. Ja. Hvorfor er du så vred? Jeg som var vred, så stram med en bremslet, ikke? Jeg skulle have taget nettet med ud. Nu har jeg det. Sådan, mand. Yes. 344 eller sådan noget. Rigtig fin fisk. Og den kom bare 2 gange. Jeg nåede lige at kalde, jeg havde et hug. Og vi har haft mange hug. Det er sgu fisk derinde. Ja, det er det. Nå, den får lige afkrøget her. Vi er tilbage igen efter en lille pause. Mødte en lokal fisker, der også står over til venstre. Og så har jeg lige fået sat mit GoPro på nogle sjove indstillinger. Men det er fikset nu. Men en fisk på 44, der fik friheden igen. Der var hug. Der var hug. Hvad er det, der foregår? Nå, der var kontakt til... Ja, altså vi har ikke set hornfisk endnu, så man må næsten regne med, at det var havret. Og så, okay, der var lidt lort på, men om det kom herinde, eller det var derude, der ramte et eller andet. Men en rigtig fin start på aftenen. Nu fisker vi bare i stigende vand. Solen går snart ned, og så regner vi med, det prime time. Så er der god fisk på. I hvert fald bedre fisk. Jeg kan sgu ikke se den, mand. Okay. Lidt bedre. Men den fulgte med indtil jeg har den lidt langt inde. Prøver vi lige at gå lidt ud efter den her. Nej, der er ikke nogen sten her. Der er altså lidt at fight en fisk i nogle omgivelser, som jeg ikke er vant til. Hæft et take, mand. Ej, den går dybt. Den kan godt løbe lidt. Det vil du også gerne. Ej. Det er samme størrelse som før. Den kom bare så hårdt, det der plads derude. Det så sindssygt ud, jeg så det. Den var oppe i overfladen med det samme. Ja. Nå, den afkrog jeg lige her. Nå, det var så nok også den, jeg havde kontakt til lige inden, da jeg filmede.
var ikke mange kast. Så var den der altså igen. Det målte den ikke, men 46. Ikke nogen fisk i god stand. Lidt tynd i det, og også den havde lige et mærke fra der side noget garn. En lille garnskade. Men den her motorøl, 23 gram. Den nye version fra Savage Gear, den leverer eddermame med bare fisk. Lige nu i hvert fald. Så vi får noget på pengene lige nu på Fyn. Og aftenen er ikke engang rigtig startet endnu. Men den kommer altså ude i bølgerne, hvor den sådan nærmest går lidt fri af vandet, da den tager og laver et ordentligt plask. Så jeg tænkte, vi var på den anden side af 50 her. Var vi ikke, men den tager vi da også, den der. Fyn er fin. Og den her motorøl, den skifter jeg ikke væk fra forløbet. Så bliver det nok til Crazy Cool Day Skins. Får den lidt anden farve på her, når solen har lagt sig lidt. Men hold da op. Fine fisk, uanset hvad. Der er fisk på igen. Jeg tror, vi er nogenlunde samme størrelse som de andre. Der har ikke været fri nu. Der står altså, hvis ikke det er en stime, der er i hvert fald mange fisk inde. Ej, den er lille, den her. Den er ikke meget over mål, den her. Bare forkanet den ind. Ikke mange dage siden, der var en smolt der. Nå. Jeg er så heldigvis yderligt, så den her den kan svømme fint videre. Lille bas. 3 fisk på en halv time. Hold da kæft. Det kører. Vi fortsætter. Over med nettet. Hvad er det der sker? Jeg har lige sat min fri, og nu. Den her, den er stor. Okay. Ej, stor. 2 i hvert fald, sådan. Og jeg har ikke set den. Nej, det er det. Svøm ud. Ja, svøm ud. Men strømmen går også herind mod. Det hjælper ikke på det. Den tog som en kæmpe. Det er det bare ikke. Det er det ikke. Ej, men det er en god fisk, mand. Ja, det er da... Den tog som en kæmpe. Der er jo et stime inde eller et eller andet. Det er jo helt vildt, det her. Skal jeg tage den, eller hvad? Jeg har heller ikke en kæmpe. Yes, sir. Ej, den er fin. Den er 50'er eller sådan noget. Den er også i bedre stand end... Du kan godt nok se det. Ja, det er helt vildt. Din makker, han skal herude. Ja. Ja, det er de sgu. Sindssygt. Ej, det er en fin fisk, det der. Den har også lidt mere på buen end de andre, der har været inde. Ja. Er du fri fra nettet, eller ikke helt? Ikke helt. Nej. Den er rigtig fin. Ja, jeg gør det, mand. Hold kæft, mand. Nå, det er godt, vi står tæt på hinanden. Ja. Ej, jeg tror, den var større, den der. Det vil jeg sige. Det vil jeg også sige. Sådan havde jeg det også før. De er bare inden for at æde, mand. Det er de. De klasker. Rigtig overkommen. Der har lige været en fisk fri af vandet. Så kaster jeg til den, og så tager den. Det er helt vildt det her. Altså, vi snakker 5 minutter efter, jeg lige har landet den der 50'er derovre. Den føles bedre end de andre. Altså, vi snakker ikke store fisk. Ej, hvor er det sygt at tage. Så tager man kastet til en springende fisk, og så er den der første gang.
Det har jeg aldrig prøvet før. Øj! Hvor god er den her? Jeg kan ikke se den. Øj! Det er en god ting. Det med en tyk bas. Okay. Der er vi på den anden side af 50 her. Hold kæft, en tyk sommerfisk. Nej! Nej, hvor er det slemt. Nej! Den var stor. Ej, den var god, mand. Shit, den var god. Nej. Ej. Hvad var vi? 55 eller sådan noget? Ja, og den var fuld over. Øj, den er hård. For ja, men den havde bare taget springet, mand. Jeg synes egentlig lidt bremsen lød fint. Nå, videre. Den var eddermame flot, den der. Nå, nu er det vel 10 minutter siden. Den der, ja, den var vel 55. Total sommerfed. Den besluttede sig for at smutte. Jeg kiggede lige på videoen. I kan ikke se springet. Den tog spring 7-8 meter ude foran os. Så sad den der stadig. Så røg den altså af. Det er også lidt, de følger bare med ind. De kommer bare i tordende fart ind mod en. Så det er fandme også svært at gøre noget ved, når fisken er så stor. Så det der med, at de begynder at springe ud foran en. Og jeg ved godt det der med, man siger med line og sådan noget, men jeg havde sgu ret løs line. I hvert fald i forhold til, hvad jeg plejer at fiske med på mit Fuego. Så det var bare uheldigt. Jeg ville meget hellere have haft den længere ude, og så kunne fight den med mere flex på stangen. I stedet for at den kommer sådan 5-10 meter ind foran en. Nu ser vi, om det ikke er nu, det sker også. Om det ikke fortsætter. Det er lige lidt stille nu. Altså solen er ikke nede endnu, så vi har masser af tid. Og hvad er der nogen, der skal net den her? Men nu lader jeg den lige blive derude. Jeg har fået en rigtig stor fisk på den. Den er meget større end den anden. Ja, det var en stor hale det der, men den følger med igen. Øj, hvor er den tung. Den får bare lov til at stå lidt derude. Ja, bare lad den stå. Jeg er nødt til at vende den. Ja, den er lige her foran. Ja, den er. Jeg er nødt til at vende den. Hvad tænker du? Ja, den skal bare... Øj, hvor er den stor. Den er på ingen måde træt, den der. Nej, den skal bare have lov. Ej, hvor jeg ryster, mand. For satan. Hvorfor bliver du herinde? Kom nu bare lige med et udløb, mand. Øj, en hale. Ja, den er stor, den er sindssygt stor. Jeg vender den igen. Ja, den bliver ved med at komme ind. Der må du godt svømme henad. Den er bare slet ikke færdig nu. Det kan de gøre så meget. Nej. Sikke nogle vivler, den laver i vandet også. Den er slut 60'erne. Ja, det er en stor fisk, det her. Vender den lige igen. Den drejer rundt der. Det er vi. Hvor dybt er der herude? Det gør heller ikke noget at få ud til. Shit. Den begynder at gå i top nu. Ja.
tror, den er kroget fint. Den der er lige i saksen. Er den ikke det? Jo, det ser sådan ud. Øj, hvis du havde nettet nu, kunne du nette den. Jamen, det er fint nok. Jeg vil ikke kunne nette den alligevel nu. Kan du ikke det? Den sidder fast i dit... Bare tag den stille og roligt. Bare ja. Så det er lige snart, du ser mig. Næsten bedre, du så gør det. Hej for den flot, mand. Prøv lige at tjekke linen her. Ej, den er for stor, mand. Den kan nærmest ikke komme i nettet, jo. Det var det vanvittigt. Åh. Er der så give den? Sådan der. Jeg vil gerne have det der, ja. Ja! Nå. Hold kæft, en fisk. Hvor er den stor? Nej, hvor er den stor. Nå, fuldfed sommerfisk, hanfisk med helt fedtfinde i en fuldstændig sindssyg kondition. Altså det er for vanvittigt. Holder vi lige øje med, at den svømmer fint derudad. Det gik lidt stærkt, men så lang var fighten heller ikke. Prøv at se, hvor stor den var. Nå, nu er det vel 20 minutter, 25 minutter siden, jeg satte den der 768'er fri. Helt vanvittig smuk fisk. Prikker. Fantastisk kondition, vildfisk. Hold kæft en fight. Jeg har ikke så meget strøm tilbage. Så der skal nogle fisk, før jeg tænder kassen. Flimmerkassen. Jeg vil sige, jeg har gjort det. Jeg kom efter, at det så skulle lykkes første gang, jeg står her på Fyns Hoved. Det er også mere heldig forstand, men vi har også bare ramt forholdene lige i røven. Det har banket ind med vind 3-4 dage. Så nu har det bare lagt sig, der er stadig fin strøm. Alt det, der er blevet vivlet op de sidste par dage, det er byttedyr og sådan noget, de er inde og jage nu. Og der var hug. Der var hug. Den var det vel der i vandet. Se den derude. Jeg får lige et kast. Der var hug. Ikke sikkert, at den kommer igen. Men altså, jeg så så mange Tobiser i morges. Der ryger også Tobiser fri af vandet her. Så der er ikke så meget i tvivl om, at det skulle motorholde på. Det har godt nok virket. Det har været helt vildt. Men fisker videre. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan have lidt strøm på, hvis der kommer en til. Jeg har ikke mere strøm på GoPro. Vi kørte den lige på telefonet. En 50'er fisk i rigtig flot kondi. Til Christian på rød sort Stanien. Han har lige skiftet. Han stiller sig lige her foran os. Prøv at se. Hold kæft. Står lige foran os. Tillykke. Tak. Nu skal vi svømme. Der var stået ude. Jeg fik aldrig nogensinde skudt en afslutning på den her video. Men hold nu op for en fed aften.
Jeg har lige redigeret videoen, så den er klar til jer. Og det beviser jo bare, at giver man gas længe nok med det her sommeraftenfiskeri, så skal det nok lykkes på et tidspunkt. Og det her, det var nok turen i år, hvor vi bare lige ramte den. Og det er slet ikke sikkert, at man render ind i sådan en tur. Men hvis man ikke prøver, så lykkes det altså ikke. Men alt spillet nymåne, stigende vand, dage med hård vind ind på kysten, hvorefter vinden ligger sig, så der er masser af opvivlede byttedyr, masser af strøm, dybt vand, og så rammer vi den bare. Så sindssygt fed aften, det glemmer jeg aldrig nogensinde. Jeg håber, I har nyttet sig med, og jeg håber også, at I har fået sådan en aften, eller bare noget derhen af i løbet af jeres sommerfiskeri. Tusind tak for at se med derude. Vi ses i næste video. Adios!